alle sammen, velkommen til Milak-kanalen. Lige nu opfinder vi os ved Silkeborg, og vi bor på Ly Outdoor Camping, og vi er lige gået hernede ved åen, fordi det er så smukt der, og alt. Det var så fedt at være her. Okay, altså, vi står hernede ved åen lige nu, og jeg er super glad, fordi der er en mega god udsigt. Der er en mega god udsigt, som og jeg synes bare, der er hyggeligt hernede. I kan lige se igen udsigten.